Jeg er også en fin kavaler, sagde flipperne. Jeg har støvleknægt og redekam. Og det var jo ikke sandt. Det var jo hans herre, der havde dem, men han pralede. Kom mig ikke nær, sagde strømpebåndet. Det er jeg ikke vant til. Snjerpe, sagde flipperne. Og så blev de taget af vasken. De fik stivelse, hang på stolen i solskin, blev så lagt på strygebræt, og her kom det varme jern. Frue, frue, sagde flipperne. Lille enkefrue, jeg bliver ganske varm. Jeg bliver en anden ind, og jeg kommer rent ud af folderne. De brænder hul i mig. Bakkehuset i Valby har i 1800-årene lagt rum til mange saloner. Her bliver traditionen attervagt til live af Jytte Abildstrøm og Frans Rowitz. De tager os med på en genopdagelse af nogle af H.C. Andersens knap så kendte eventyr. Rigtig god fornøjelse her på DK4.